Tid. Velkommen til teaterugen. Vi har nu dag 2, tirsdag, og vores første forestilling er allerede på søndag. Og det er de vigtigste, der kommer altså her. Det er simpelthen forældrene, venner, bedsteforældre, søskende. Så jeg håber virkelig for alle, at vi når at blive færdige og får et godt resultat. Men lad os gå ud og se på, hvordan det går. Vi er det skjulte kamera endnu en gang, og igen i Gule Hus. Det ser ud som om, at det her, de dovne hænger til. Lad os gå hen og se. Det ligner lidt, at der er en, der rent faktisk ligger og sover. Og vi har nu fundet 3 personer, der ligger og sover. Der er 2. Prøv at se, om jeg kan genkende, hvem det er. Jeg tror, det er Levina, og jeg tror, det er Noel. Og min sanden, om det ikke også er Martin Frejo. Der forekommer mærkelige ting her på Askov Efterskole i teaterugen. Folk ligger og sover, folk laver ingenting, nogen laver noget, og der hænger pærer i poser på forstandernes kontors dør. Vi undrer os alle. Hvad sker der? Vi vil prøve at finde enten Helle eller Thomas og spørge, hvad det er for nogle mærkværdige ting, de har gang i. Vi har nu ledt forgæves i en time efter Helle. Vi kan bare sidde og vente. Det er alt, hvad vi kan gøre. Helle. Hej Helle. Forstanderen af Askov Efterskole. Vi kom forbi din dør tidligere, og vi opdagede simpelthen en pose med 2 pærer i. Er der en forklaring på det? Det er fordi hver dag, der får Thomas og jeg leveret frugt fra køkkenet. Og hvis vi ikke er der, så hænger de det på døren i en pose. Okay. Vil det rent faktisk betyde, at dig og Thomas, forstanderne af vores efterskole, er for dovne til selv lige at gå de 100-200 meter ned i spisesalen og hente deres eget frugt? Nej, sådan er det jo ikke. Det er jo i virkeligheden, fordi køkkenet yder en særlig service for forstandere. Vi står så her sammen med Jens Jakob, som har en meget, meget central rolle i det her stykke. Han er hovedrollen. Jens Jakob, hvordan går det? Det går fandme godt. Det går bare sådan helt vildt godt. Og så hedder vi her sammen med Cirkeline. Tænk på, i går der så vi der sidde og snakke om elevfesten. Men nu laver du faktisk noget. Mette, har du travlt? Nej. Slet ikke? Overhovedet ikke. Ane, har du travlt? Ikke det mindste. Har du travlt? Nej. Patrick, har du travlt? Ikke rigtigt. Sara, har du travlt? Ikke lige nu. Stina Brandt, har du travlt? Ja, jeg skal have drukket den her. Har du travlt? Nej, jeg skal over og sove lige om lidt.